Det er det samme. I dag, der skal jeg se, hvor hurtigt jeg kan drikke 3 shotglas. Og ja, det er appelsinjuice, men altså, det skulle da fint nøk. Ja, nu vil jeg lige bunde det her. 1, 2, 3, here we go. Og ja, nu prøver vi lige en gang til. Oh shit. Sådan der. Nu er der lidt mere i, så ja, nu vil jeg også lige bunde det her hurtigere. Tada! Og sidste, og her til den sidste, der sætter jeg lige en timer, så jeg lige kan se, hvor hurtigt at jeg har drukket den. Okay. 1, 2, 3, here we go. Wait, jeg glemte at starte timeren. 1, 2, 3, here we go. Ej, for helvede. Jeg gjorde det på 5 sekunder. Why? Jeg gjorde det på 5 sekunder. Jeg spildte lidt vand. Nå, ja. Men farvel, der er rigtig meget, jeg lige skal tage dig.